Åh, hvor dejligt. Ja. Hej. Og så får vi nemlig også en belønning, fordi du turde komme en hej. Det er til den blå planet. Ja. Ja. Oh, det var dejligt. Der var lige en, der turde kramme hegn, så du får simpelthen en fribillet til den blå planet. Yeah! Når du turde kramme hegn, så får I simpelthen nu en fribillet til den blå planet. International krammedag. Hurra!